nu må lægge den i dybden til Jakob Ankersen. Svæbe kommer ud. Det er godt træk, Ankersen. Og så løber han den helt ind i kassen. Jakob Ankersen taber bolden vildt. Tjekbro Blume, der har scoret det første mål, ligger perfekt op til denne her scoring. Ej. Smukt. Spiller den også lidt, han spiller den altså Radosevic direkte ind på Vilcek, der er dækket op og har en mand i ryggen. Det kunne være gjort bedre, men det er sådan et udtryk for det manglende, der har været hos Brøndby. Mads Albæk. Godt sparket. Det kan ikke sidde bedre. 1-0 til AGF. Et pragtmål her fra Arthur Sorin. Den er sideskruet. Men det korte hjørne, man kan. Så Nære Mortensen, der kommer ind mod den, og det er Patrick Mortensen, der rammer den, og så er det Kevin Dix ind omkring målstregen, der får sidste kropsdel på. 1-0 til gæsterne fra AGF. Kevin Dix, det er ikke specielt svært mål, han skal lave her, men han fylder også en masse på de her, men det er jo skabt af et godt indlæg fra Kasper Højer, og så Patrick Mortensen, der får forlænget den her videre med al sin fysik. Nu prøv at se her. Jeg tror faktisk, ingen af dem rammer den med hovedet. Det er nakken på Patrick Mortensen, og så er det skulderen på Kevin Dix. Det er faktisk forfærdeligt dårligt, at det er Kevin Dix, det her. Så har vi da set det med. Vi kan nå modfordre Nando Indtog. Peter Gavler! Og sikkert svar for Peter Gavler. Han blev sat på bænken af O. Pedersen. Og nu kan han lade sig tiljuble, og han er ellevild, Peter Gavler. Og det er forståeligt nok, for han har bragt sit hold foran med 2-1 i den kamp, som AGF måske allerhelst vil vinde i løbet af sæsonen. Altså 2-1 til hjemmeholdet. Peter Gavlund. Burde ikke kunne lade sig gøre. 3-6 har fået scoret. Så se der. Boots op. Og hvad så her? Fremragende afslutning af Mike Thulberg. Det er sæsonens mål indtil videre. Jamen, det er helt sindssygt. Vi har lige slet at snakke om, det burde ikke kunne lade sig gøre. 3-6, så vinder Boots. Og så er der ikke den opbakning på i Brøndby forsvar, så en fantastisk scoring af Mike Thulberg, som vi jo synes har været stærk hele kampen igen, men det der, det er helt forrygende scoret. Helt fantastisk. Og billedet er selvfølgelig, siger det hele, Thulberg er manden, der afgør det her efter alle dømme. Nydelig afslutning igen. Det der, det er fantastisk. Han er dækket op af to mand. Butz forlænger, det må man næsten regne med. Og så den her. Jamen, det er helt fantastisk lavet. Det kan blive årsmål, det her. Jamen, det er det, man kan sige. Per Nielsen og Thomas Rytter, du kan dårligt sige, at de skal dække ham bedre op. Det er præcis på det rigtige tidspunkt.